Goddag, og jeg er Peters gamer isbjørn. Hej. Jeg kan godt lide at game Minecraft, og jeg kan også godt lide at spille noget Counter-Strike. Ja, det kan jeg. Og det her, det er min mega seje trost headset, som jeg kalder det for. Og det synes jeg skulle se, at det ikke bare sejt. Det er det. Ja, det er godt nok. Det er da godt nok sejt, synes jeg. Men altså, det er ikke derfor, at jeg laver den her video. Jeg laver den her video, fordi I skulle se min gamer isbjørn. Så, farvel YouTube. Det der, det var min lille video.